Hej. Vil du have en kop urtete? Nu er det på tide, jeg spørger. Har du fundet dit kraftdyr? Nej? Jamen lad mig så fortælle dig, hvordan det foregår. Værsgo. Drik det her. Michael. Michael! Nå. Hej, Ingeborg. Hej! Det vil jeg have! Jeg lå faktisk lige og sov. Nej, vi skal finde den af! Ja. Nu er du her jo. Du kommer bare op. Skat! Hvad for en slags te vil du have? Du skal ikke sidde og drikke te, når du har det sådan der. Vel, du skal bare ud og fyre den af. Nej, Ingeborg, jeg har altså ikke rigtig lyst. Jeg tror bare, jeg bliver hjemme. Nej, du gør ej. Kom her. Wow, fuck nu, Michael, okay? Jeg kender den vildeste fest i aften. Det bliver så nice. Tror du, Michael er til festen? Glem nu, Michael, okay? Overvej lige, hvad slæsk han er. Du skal bare drikke det her, så får du det meget bedre. Tror du, Michael har været sammen med en anden? Okay, fuck, hvor nice. Det må være her, festen er. Ding, ding. Det er så fedt! Hey, pas på! Nej, vodkaen! Hvordan skal vi nu blive stive? Typisk. Altså, det er bare sådan der, endelig weekend, der skal det her ske for mig. Seriøst. Er du sikker på, at det her det er den rigtige fest? Okay, har jeg så ikke nogen? Nej, hvor stenet. Altså, kom, vi er gået forkert. Men tværtimod. Jeg har jo lige lavet te. Vil I have en kop? Jo, tak. Det... Nej, vi har ikke lyst til at drikke noget for den gamle stodder, vel? Nu ringer jeg fandme og finder den rigtige fest. Mira, jeg kan se, du ikke har det godt. Hvordan kender du mit navn? Så jeg har adgang til den sande viden om al sandhed. Jeg kan hjælpe dig. Jamen, min... Ja, du kan finde din urkraft og blive hel igen. Hvordan det? Du skal bare hoppe ned i det hul der. Ej, det ved jeg altså ikke rigtigt om. Jo, du skal gå ned i tunnelen. Du kan finde dit kraftdyr og blive hel igen. Mit kraftdyr? Jeg tror slet ikke, jeg har sådan et... Nej! Netop! Du skal finde det. Altså, gider du lige at prøve at snakke i telefon? Ned i tunnelen! Ned i tunnelen! Nu har jeg endelig fundet festen. Kom, nu skrider vi altså for det her freakshow. Vent. Jeg skal ned i den tunnel. Nej, Mia, stop! Ned i tunnelen! Bliv hel i hullet! Nej! Lad dig ikke forstyrre. Lad dig ikke distrahere. Tænk på et hul i jorden, du kender
fra din barndom. Gå ned i det. Følg vejen nedad og ind i tunnelen. Når du passerer gennem tunnelen, træder du ud af tiden. Fortsæt indad. Lad trommen føre dig indad som en kano på en flod. Vær frygtløs. Fortsæt indad. For enden af tunnelen vil der være en åbning. Når du kommer ud på sletten, søg efter dit kraftdyr, din skytsånd, din urkraft. Hallo? Nej. Jeg må nok hellere lade den være. Er her nogen? Hej. Godt, du kom. Jeg leder efter et meget kraftigt dyr. Okay, der er sådan et lige herovre. Kom. Så skal vi bare rundt her. Ikke så hurtigt. Så, tag dig. Nej. Jeg mente ikke et kraftigt dyr. Jeg mente et kraftfuldt dyr. Nå, okay. Og nu ved jeg det. Kom. Det er den vej. Det er lige om. Panter. Hvad siger du så? Hey, flyt dig lige. Hey, hold nu op med at følge efter mig. Ja, så gør jeg det. Hej, panter. Jeg hedder Mira. Nu skal du høre. Det startede med, at Michael og jeg, han gik fra mig, og lige siden har jeg ikke rigtig følt mig komplet. Ja, det er også bare mig, der fjollet. Det skal du slet ikke tænke på. Michael? Michael? Er det dig? Nej, Michael, kom tilbage! Tusind tak. Selv tak. Er du mit kraftdyr? Ja, det er jeg sådan set. Hoppa. Ej, hvad laver du? Du prikkede mig lige i øjet.
Jeg prikkede dig i øjet. Det var dig, der var sammen med Michael. Jamen, han var jo ikke engang din type. Ved du hvad, Ingeborg? Du er ikke min type. Kan være det godt? Hej, er det dig igen? Og du troede nok, det var almindelig te.